Alt for mange hunde bliver hvert år aflivet, fordi de har snappet eller bidt. Det kan være nogen i familien, det kan være fremmede, eller det kan være andre hunde. Og det er rigtig trist. Det er trist, fordi mange af de situationer sikkert kunne have været undgået, hvis vi vidste mere om hundens adfærd. Og det er trist, fordi det ofte er sidste udvej for hunden at bide, og tit har den det selv rigtig skidt, når den gør det. Selvom det af og til kan virke sådan, så er der ingen hunde, der er ondskabsfulde. Men der er hunde, som kan være farlige. Det kan være generelt eller i helt isolerede situationer, som episoden med den lille hund før. I denne film vil vi prøve at hjælpe dig med at få overblik over, hvorfor aggressivitet opstår, og hvad du kan gøre for at forebygge det og håndtere situationer, hvor det opstår. Hensigten med aggressivitet er at skabe afstand. Og det er en naturlig reaktion for både mennesker og dyr. Enten kan man fjerne sig selv, eller også kan man prøve at få den anden til at forsvinde, for eksempel ved at have et afvisende kropssprog, gø, knurre eller snap ud. Nogle hunde har nemt ved at udvise aggressivitet, og for andre er det absolut sidste udvej, som her hvor den grå og hvide hund ikke kan få den sorte hund til at forstå, at den skal holde afstand. Hvor meget der skal til at udløse aggressivitet hos den enkelte hund, afhænger af flere ting. Dens type og tidligere arbejdsfunktion, dens medfødte adfærd, erfaringerne har gjort sig igennem livet og ejerens opførsel. Det er ikke altid logisk for os mennesker, hvorfor en given situation, person eller hund er truende, og hunden vil have den på afstand. Men vi skal gribe ind og ændre hundens opfattelse af situationen. Mere end halvdelen af de hunde, der udviser aggressiv adfærd, er faktisk bange. Og over tid har nogle af dem endda udviklet en taktik, der handler om, at angreb er det bedste forsvar. En anden mulighed er flugt. Men nogle hunde er ikke gode til at benytte sig af den mulighed. Og desværre er der også mange situationer, der udelukker flugt. For eksempel når hunden er i snor, ligger i sin kurv eller er trængt op i et hjørne. Udover at være bange, kan der være mange andre grunde til, at hunden udviser aggressiv adfærd og vil have noget på afstand. Den kan mangle socialisering og tillid til mennesker og andre hunde. Den kan have fået dårlige erfaringer. Den kan have fået et regulært chok, måske er den blevet overfaldet af en anden hund. Den kan også have dårlig sprogtræning. Den kan misforstå vores adfærd. Den kan også være meget sulten eller træt. Den kan også være syg eller have ondt. Det bør altid udelukkes af en dyrlæge, før man begynder at træne med en hund med aggressiv adfærd. De fleste forbinder aggressivitet med, at hunden gør, knurrer eller bider. Og det er bestemt også aggressiv adfærd. Men der er en masse andre situationer, hvor hunden signalerer hold afstand, som kan lade op til, at hunden bider, hvis du overser dem. En selvsikker og truende hund vil stå og gå stift og fremadrettet på benene, med rejste børster og halen højt løftet, og eventuelt læne sig ind over den, den truer, mens den måske viser tænder og stiger med store øjne. Den grå og hvide hund er presset og prøver her at holde den sorte hund på afstand, og hvis du ikke hjælper den og griber ind, så kan det ende med et bid. Her ses en hilsesituation, som kan ende galt. Hvis hundene har et stift kropssprog, skal du aflede og afbryde hilsesituationen, før det går galt. En usikker og truende hund kan have lav krops- og hovedholdning. Hold halen lavt. Træk de lange mundvige tilbage. Vis tænder, gø og snap ud. En presset hund kan også begynde at kigge væk, måske gabe, slikke sig om munden og smaske. Disse signaler er ikke truende signaler, men snarere et udtryk for, at hunden er presset og ønsker at øge afstanden og formilde modparten. Det er vigtigt, at der bliver reageret på hundens signaler og at afstanden øges. Ellers kan den finde på at bide, hvis den ikke kan komme væk. Godt, ja. De fleste hundeejere oplever på et eller andet tidspunkt, at deres hund knurrer af dem.
Det kan være i forbindelse med legetøj eller mad eller kødben. Jo højere værdi genstanden har for hunden, jo større risiko er der for, at hunden vil forsvare den. Det kalder vi for ressourceforsvar. Det er mig, der giver lige mad. Kan du sætte dig op på sofaen imens? Godt, Elias. Værsgo, Elias. Både valpe og voksne hunde kan gøre det, og det har ikke noget med rangorden at gøre. Det handler om tillid eller mangel på tillid. Hunden knurrer, fordi den er bange for, at maden eller kødbenet bliver taget fra den. Skælder man den ud eller straffer den, vil man kun gøre situationen endnu mere ubehagelig for hunden. I stedet skal du vinde dens tillid. Sådan der. Start med en tom madskål. Sæt den ned. Når hunden har kigget i madskålen og herefter kigger undrende på dig, lader du lidt tørfoder, noget af lav værdi, falde ned i skålen. Herefter kan du lade lidt mere tørfoder falde ned i skålen. Når hunden har vendet sig til, at din tilstedeværelse ved foderskålen er positiv, kan du tilbyde den lidt større mængder foder ad gangen. Tag nu noget meget lækkert og velduftende. En lun frikadelle for eksempel. Lad en bid falde ned i skålen. Når hunden kigger forventningsfuldt på dig, når du er i nærheden af den skål, kan du sætte dig ned ved siden af hunden, når du lægger frikadellen i madskålen. Gentag dagligt, indtil hunden nærmest lover ved synet af dig i nærheden af madskålen. Instruer andre voksne i familien i at gøre det samme. Hver gang forfra. Børn skal ikke deltage, men lærer, at de ikke skal gå til hunden, når den spiser. Proceduren ved legetøj og kødben, den er lidt den samme. Det handler om, at du skal vinde hundens tillid. Start med noget af meget lav værdi. Noget kedeligt legetøj, noget kedeligt gammel kødben. Og tilbyd så hunden noget af højere værdi, noget den meget gerne vil have. Så lærer den, at det kan betale sig, og lad dig komme i nærheden af den, for du bytter til noget bedre. Nu kan vi for eksempel prøve at tilbyde Kira det her stykke tørre brød. Kunne du tænke dig den her? Vil du have den? Værsgo. Åh, den var lækker. Når hun så ligger med den, så siger jeg, vil du hellere have den her? Det var godt. Og så bytter vi på den måde, så lærer hun. Værsgo. Ja, vil du have den? Er hun faktisk rolig, kan lade mig komme i nærheden af det her igen, fordi det værste, der kan ske, det er, at hun får noget lækkert, og jeg tror, hun er med på lejen. Sit. Dygtig. Vil du have den her? Ja, vil du også have den her? Dygtig. Så nu lærer hun, at hun faktisk godt kan lade mig være i nærheden af ting, hun godt kan lide. Vil du have den? Værsgo. Nå. Dygtig. Langsomt kan jeg så gå op i værdi. Jeg ved, at gammelbrød og grøntsager, det er måske længere nede i fødekæden. Og så sådan noget som et grisører og et rigtigt kødben, det kunne have meget stor værdi. Så nu prøver jeg at give hende grisøret her. Dygtig. Er den god? Den er hun interesseret i, og den vil hun gerne ligge tyk i. Nu skal jeg se, om jeg kan kalde hende væk fra det. Kira, Kira her. Vil du have den her? Prøv at se her. Ja. Dygtig, det var godt. Det var godt. Dygtig. Ja, skal vi bytte med den her? Dygtig, det var godt. Værsgo. Ja. Vil du have den her? Dygtig. Det var godt. Vil du have den her? Slip. Dygtig. Det var godt. Ja. Sit. Dygtig. Skal du have den her? Og vil du have den her? Dygtig. Så hun opgiver altså det her grisører, som hun ellers er rigtig interesseret i, i bytte for en frikadelle. Og på den her måde, så vil hun lære over tid, nu er jeg gået hurtigt frem her, men hun vil lære over tid, at hun sagtens kan opgive det her lækre grisører, fordi hun får noget lækre i bytte. Det var godt. Det er dygtigt. Hunde, der knurrer ved berøring, kan enten have ondt eller forbinde det at blive berørt med noget ubehageligt. Det kan være negleklip, der er gået galt, eller filtret pels, der er blevet børstet og hævet i.
Hunden husker den ubehagelige oplevelse, og næste gang man nærmer sig, siger hunden, hold afstand. Igen handler det om ikke at skælde hunden ud og give den mere grund til ikke at stole på dig, men i stedet arbejde på at vinde hundens tillid. Det er det. Start, når hunden er træt og afslappet. Det er det. Beløn hunden for at være rolig. Rør ved dens ben, poter og ører. Beløn den ofte. Det er det. Rolig. Træn i korte perioder, men gentag ofte. Og slut altid med succes. Det er det. Nogle hundeejere oplever også, at hunden knurrer af dem, hvis de prøver at få den ned af møblerne. Hvis den måske er hoppet op, og det er de irriteret over, så de går over for at tage fat i den. Når de så bukker sig ind over den og tager fat i halsbåndet, så brummer den. I stedet for at tage kampen op med hunden i sofaen, så kan du gå lidt på afstand af den. Kira her. Ja. Og kalde den ned. Få den til at lave en anden adfærd. Kira her. Kira her. Dygtig. Sit. Dygtig. Få den til at lave en anden adfærd, som du kan belønne den for. Så er problemet løst. Hvis hunden er insisterende og hopper tilbage i sofaen, så sæt en lang line på den. Når hunden så er hoppet i sofaen, så kan du være på god afstand af hunden, kalde på den og give den et lille nyk i linen, så kommer den ned af sofaen helt uden problemer. God træning. Hvis hunden udviser aggressiv adfærd over for fremmede mennesker, så skal du virkelig tage det alvorligt. Undgå, at hunden bliver sat i sådanne situationer. Nej, en fin tøj der, hva'? Sørg for, at alle i familien forstår alvoren i situationen. Er der far for, at hunden bider, så skal du søge professionel hjælp med det samme. Måske er hunden mangelfuldt socialiseret, har haft en dårlig oplevelse og er usikker og reagerer på alle fremmede mennesker, eller kun mennesker af en bestemt type. For eksempel mænd eller mindre børn. Hvis hunden reagerer på fremmede, så sig nej og afbryd den. Men råben vil kun gøre situationen mere ubehagelig for hunden. Prøv i stedet at angive en positiv stemning, når du får øje på det, hunden normalt reagerer på. For eksempel mænd. Beløn også hunden for en alternativ adfærd, som sit. Det giver ro og kontrol. Lad være med at presse hunden til kontakt, men ros og beløn hunden hver gang netop den mennesketype er i nærheden. Efterhånden som hunden bliver vant til mennesketypen, kan man alliere sig med en for hunden fremmed hjælper, som kan kaste en godbid til hunden. Det er vigtigt ikke at presse hunden til kontakt. Det er dit ansvar, at din hund ikke gør skade. Så tag dine forholdsregler. Sæt skilt og lås på døren og havelågen, mens du arbejder med problemet. Det er sådan set naturlig hundeadfærd at advare resten af flokken eller familien om, at der kommer fremmede til jeres territorium. Ejerens råben af hunden vil imidlertid kun forstærke hundeskøen og den adfærd, så lad være med det. Lav i stedet et træningssetup, hvor gæsten ved, at du træner, og du kan give dig god tid. Bevar roen, når gæsten kommer til døren. Sig vent et øjeblik og kald på hunden. Lige et øjeblik, Morten. Kom. Ja, sådan. Hvis du ikke kan kalde hunden til dig, så gå frem og sæt linen på. Gå roligt væk med hunden til et tæppe eller en anden markeret plads. Så det var godt. Sådan. Skal lige have lidt ro på hunden. Kom du bare ind. Få hunden til at sidde eller ligge ned og beløn den for det. Kom bare ind, Morten. Når hunden er rolig, så sig kom ind. Bed gæsten om at ignorere hunden. Kunne du ikke sætte dig ned, inden jeg slipper ham, hunden? Godt. Beløn hunden for at være rolig på dens venteplads.
Når hunden er helt rolig, kan den hilse. Ja, det gør vi. Vi træner lidt. Han skal ikke være så voldsom ved døren. Godt. Godt at hilse på Morten. Ja, det er dygtigt. Gentag det her træningssetup flere gange. Det er godt. Det var dygtigt. Hunden vil på sigt lære, at du tager ansvar for situationen, og den får ros for at være helt rolig. Hvis hunden udviser aggressiv adfærd over for andre hunde, så skal du forebygge, at skaden sker. Det vil sige undgå at sætte hunden i situationer, hvor den udviser aggressiv adfærd. Hvis det er et generelt problem, altså hunden er aggressiv over for mere end en enkelt hund, så skal du søge professionel hjælp. Hvalpe og unge hunde er som udgangspunkt nysgerrige og meget sociale. Men det er faktisk ikke alle voksne hunde, der bryder sig om hinanden. Hvis hunden knurrer eller laver udfald, så lad være med at skælde den ud eller slå på den. Det vil kun gøre situationen værre. Find i stedet ud af, hvad der udløser aggressiv adfærd hos hunden, og undlad at sætte den i denne situation. Lær hunden et positivt alternativ til at blive gal på den anden hund. Du kan lære den at se på dig, sidde ned og belønne den for det. Det tager ansvaret fra hunden og gør den mere tryg. Prøv at se her. Det var godt. Straks du får øje på den anden hund, skal du angive stemningen. Tal roligt og venligt til hunden. Ja, det var lav en lyd, så hunden ser på dig. Men du er så god. Jamen, det var godt. Beløn straks hunden for at sidde og være rolig. Ja, det var dygtigt. Hvis hunden bliver stresset og gør, så gå væk fra det, der stresser hunden. Når I er på afstand, og den igen er rolig, belønner du. Nogle hunde vil hellere belønnes med en bold eller legetøj. Find det, der virker bedst for jer. Gå i en bue og gå gradvist tættere på. Gentag hver gang, du ser en anden hund, indtil hunden helt automatisk ser på dig ved synet af en anden hund. Jamen, det klarer du så fint. Der er også andre situationer, hvor hunden kan skræmme og endda være farlig over for andre dyr. Når hunde løber efter og bider i katte, høns, hare eller rådyr i skoven, så er det ikke aggressivitet, men snarere hunds jagtlyst, der motiverer hunden og gør den farlig. Det er hundens rovdyrs natur, der trænger sig på. Alligevel skal du være opmærksom og kende den fare ved din hund, når du færdes ude med den. Ha' altid hunden i snor i skoven. Som du har set, så spiller din egen adfærd en stor rolle. Ved at være rolig og tage ansvar i situationerne, så støtter du din hund bedst muligt og forebygger, at situationen eskalerer. Motion, træning og aktivering har en overraskende god effekt på mildt aggressiv hunde. Det gør hunden mere fokuseret på ejeren og højner hundens generelle velvære. Se afsnittet om motion og aktivering for inspiration. Du kan langt hen ad vejen forebygge, at hunden udviser aggressiv adfærd. Du kan socialisere hunden til andre hunde. Du kan socialisere hunden til forskellige børn og voksne. Du kan vinde hundens tillid og gøre den tryg. Du kan træne med hunden og dermed kontrollere situationer. Du kan identificere problemer og få hjælp til at løse dem. Se også afsnittet, når hunden er bange for mennesker eller hunde. Flere? Ja. Lad aldrig børn og hunde være alene sammen. De har størst risiko for at blive bidt. Hvis du ikke har overblik over situationen, så adskil børn og hunde ved hjælp af en babygate. Lær også børn, at de ikke må gå til hunden, når den spiser, ligger med legetøj, sover eller står bundet af. Du kan få meget mere inspiration og flere sikkerhedsråd omkring børn og hunde i filmen Kender du en hund, som du kan se gratis via Dansk Kennelklubs hjemmeside. Aggressivitet kan udvikle sig og være farlig for dig og din hunds omgivelser. Tøv ikke med at søge hjælp, hvis din hund udviser aggressiv adfærd.
Du kan søge hjælp hos en adfærdsbehandler eller en dyrlæge, der arbejder med adfærdsbehandling. Og det er vigtigt, du søger hjælp. Din hund har brug for det. Det er første gang. Men vi håber, at denne film og de andre i samme serie har givet dig inspiration til... Bliv. Nogle hundeejere oplever også, at deres hund knurrer, hvis de prøver at få den ned fra møblerne. Den kan også bare selv vælge at gå ned. Der ligger en hvid... Kira? Au, hun fik stød. Det var sjovt. Dygtig. Det var sjovt. Nå, det var sjovt på næsen. Når de rækker ind over den og tager fat i halsbåndet. Ej, fik hun stød igen. Det var fandme en fin reaktion. Hej, lille ven. Skal vi have skiftet bukser? Hej. Skal vi to lige blive venner igen, hva'? Ja, der er du for et el der. Hva? Ja, det er godt. Jeg tror, vi siger tak.